Down to business. I'm arranging a job for you. But in the meantime, go talk to Nazir. He may have some smaller contracts to tide you over. Yes, ma'am. Soon, the Night Mother will arrive. And things around here are sure to get even more interesting. Ah, but one last thing. A welcome home present. The armor of the Dark Brotherhood. May it serve you well in all your endeavors. Ja, tror jeg vel. Ja. Okay, færdig. Godt. Ses. To your new family members. Again. Again. To the part where he tries to buy you some candy. No. So you're the newest member of our dwindling dysfunctional little family. Det skal nok passe. Det virker rigtigt. Save the niceties for now. I have no intention of getting invested in someone who may be dead tomorrow. If you're still... Det er godt, han stoler på mig, hva? I'm sure we'll be the best of friends. Did she now? Well, as it turns out, there are a few lingering contracts we haven't had the chance to complete just yet. Okay. Bare giv dem. Kom så. I'll assign them to you as they become available. Yep. To be completed at your leisure. Bare giv mig kontrakterne. Kom så. Vi kan klare det. It is. These aren't particularly glamorous assassinations, I'll be honest. Don't pay much either. But they'll keep you busy. Just do them as you're able. There's no real time limit. The targets aren't going anywhere. You can turn each one in as it's completed, or wait and turn in the whole group when all the targets have been eliminated. Whichever works for you. Okay. Now, let's see. Well then, your target... Vi hopper bare over det her. Vi skal nok finde ud af det. Ja, det er fint. Ses. Godt. Så har vi fået nogle fine kontrakter. På at dræbe... Jeg ved ikke... ja, nogle personer. Så ja, de kører for os. Og en loading skærm. Okay, det er måske det jeg ikke er så vild med. Faktisk hele taget i alle spil er jeg ikke så vild med det. Men de skal jo være der, eller så... Ja. Altså, det begrænser, hvor meget spil der kan være. Altså, skal det virkelig, virkelig bare være godt udviklet. Altså, wow, vil jeg bare sige mere. Selvfølgelig så er der nogen, der kan klare det, men ja. Normalt så kræver det en loading-skærm. Ja, hvorfor diskuterer vi om ingenting igen? Ja, det er et godt spil. Så, det kommer vi tilbage igen til. Ja. Så vi får lov til at se en fin kniv. Ah, okay, vi er ikke mere. Hvem har lyst til at se som en fin kniv? Vi har en bue. Okay. Lad mig se. Er det journal? Ja. Se, contracts. Map. Hvor fin vil de have os hen? Godt. Vi har vist været der før. Det bliver bare nemt, så. Okay, hvordan skal vi så gøre det? Godt spørgsmål. Da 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 da. Ah, ja. Ja, hvis melodi er fanget lidt i hovedet endnu. Ba ba da ba ba bau. Lad mig se. Vi skulle ikke være så langt væk. Faktisk bare lige heroppe. Ja, okay. Jeg ved, hvem det er indtaget. Jeg ved hvis... Eller, jeg ved, at der også kommer nogle vampyrer på et tidspunkt, man skal dræbe. Og hvis du ikke dræber begge to, så... Kan du blive forvandlet til vampyr. So sit me, Ben. Booyah! Ja. Ah, okay. Jeg tror lige, vi stadig kan have en bounty på os. Men den gik væk. Næste. Det her, det går da rimelig hurtigt. Okay, den... Ej, det var... Ej,
Den der. Yes. Okay, hvor er den næste? Den. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men vi spawner derhenne. Så kan det være, at vi kan finde en eller anden gemt hule eller et eller andet. Der er så et par stykker her rundt omkring. Yes. Bare en smule. Den ser da sjov ud, den der. Ja. Okay, den vej. Vi kan lige så godt bare gå derhen ad. Det kan være, at finde et eller andet. Håber jeg da. Oh yeah! Booyah! Åh, jeg vil med den bu. Nå ja, pilene. Der var den. Nå, vi må ikke få den pil igen. Okay. Dum ulv. Jeg vil have min pil igen. Næh, nej. Der er et eller andet herhenne. Et hus, eller hvad? Jeg er nysgerrig nu. Jeg vil se, hvad der er. En fin lille sø. Sådan en lille fin bro der. Sådan en fiskerbro, eller et eller andet, kan vi kalde det. Ah, jeg kan se, der er mammutter her rundt omkring. Åh, det er en bar. Så jeg vil på mammutjagt. Bare fordi det virker hyggeligt. Vi skal efter en mammut. Du da, du da. Vi skal dræbe en mammut. Du da, du da, da. Hvor er de? Mammut. Kom her, mammut. Kevin, han skal nok være sød. Sådan der. På nogle måder. Der er heller ikke nogen kæmper. Der er en ged. Eller hvad? Eller er det en stenbuk? Jeg kan ikke rigtig se det. Kæmpe bål. Det er et godt tegn, ikke? Oh, wow, wow. Finder du? Ja? Den var sej, den der tingest. Åh, der kan se, der er et eller andet draghoved i nærheden. Kan du vide, hvad det er? Hallo, kæmper, mammutter, et eller andet. Kevin, han er ligeglad. Backstab. Det sted. Ja, stakkes kæmpe. Gør det. Det er personligt, eller? Hej, mammut, hvordan går det? Tænker jeg nok. Den har så sjov historie. Kan jeg vide, hvad den har? Den har en stabel. Yay. Horn. Og en pil. Meget skade gør den her. Våben. Der. 118. Og den giver rigtig mange penge. Hey, der er plus skade også. Okay. Vildt. Altså, ja, nu har vi jagtet en mammut. Nu er jeg efter den der draghoved der. Det er ikke fordi, jeg bliver distraheret ret nemt. Vi har jo. Den har vi jo, den der teleportør der. Jeg er jo så smart. Hvorfor skal jeg altid vældig svære måder at komme op på et bjerg? Hvorfor kan jeg ikke bare finde en sti? Nå ja, det tager for lang tid, men gør det igen, fordi at eftersom det tager rimelig lang tid at bare komme op på en forkert måde, så tager det. Ja. Kan vi tættere? Hvor er jeg? Jeg er bjerg! Det ser ud til, at der er en bedre vej op her. Perfekt. Lige hvad jeg planlagde. Jeg kan ikke snakke, så perfekt. Lige hvad jeg planlagde. Der var jeg ordet. Hallo.
Og oh, hej, lille skelet. Kan du lige sove for mig? Dygtig skelet. Altså. Man skal bare snakke til dem. Høfligt. Og med pile. Åh, oh, fed maske. Den tager vi. Nå. Tre ord. På en gang. Voice throw. Throw. Voice throw. Nå, okay. Så fik vi udforsket det. nå ja, jeg gider have den der maske på der jo. Lad mig se. Items. Den må være herinde. Nej, hvordan ser den så ud? Se, nå ja. Våben lige tilbage. Ah, han ligner sådan en bødel eller et eller andet. Hvad med masken? Hvor er du, maske? Der var du. Oh yeah, det der ser sejt ud. Den baller vi på. Jeg kan se, der er et eller andet derhenne. Jeg bliver ikke det sted her, bare lige for at se det. Oh, hadda. Oh, hadda. Er det overbjerget eller hvad, eller er det ikke så langt væk? Nogle gange lidt svært at sige, må jeg sige. Det giver ikke rigtig mening. Ah, det er helt deroppe. Ah, der er en lille rev. Mikkel Rev, ha? Ja, ja. Ja. Jeg tror, vi tager den her vej indtil videre. Den virker åbenbart bedst. Åh, hvad er det? Hvad var det? Den vil tage. Hvad er det her? Hvad har vi fundet? Og lad mig gætte, der var en helt tredje vej. Ja, selvfølgelig. En fin trappe. Hvad man bruger for trapper? Vi kan teleportere os. Teleportere. Ja, jeg føler mig at snakke lige nu. Ja, jeg siger stadigvæk, at det er, fordi jeg ikke har fået noget vand endnu. God undskyldning, jeg ved det. Jeg synes lige, der var et monster der. Åh, hvad er det? Ja, det er det. Ja. Pff, gider det heller ikke. der kan tage den helt tredje vej helt ned i bunden. Det skal filme bare ikke undre mig. Det er sådan, det plejer at være. Det må aldrig være nemt. Nej. Måske er det engang her omkring. Vent. De kan ikke engang lave trapper hele vejen ned. Hvad fanden er det for noget? Altså, man kan ikke bare stoppe halvvejs og sige, det var bare det. Sådan fungerer det ikke. Enten så gør man det helt færdigt, eller så lader man være. Ja. Ellers så gemmer du projektet til lidt senere, men det ligner noget, der ikke er lidt senere nu. Ej, hvad kigger du på? Hyggeligt. Jeg sagde hyggeligt. Nej. Det gjorde du ikke. Tænkte jeg nok. Kom så op. Kom op. Kammerat, stå stille. Tak. Jeg zoomer. Må jeg lige få den pil igen? Fik jeg den? Ja. Det tror vi på. Yes. Okay. Øl med os. Så har vi en fin tog-loading-skærm igen, som I kan se på grund af togen, som der er udtrykt med grå farver, som I tydeligt kan se, som bevæger sig. Og baggrunden er selvfølgelig meget sort, og jeg ved ikke, hvorfor jeg vil sagt sådan her, men jeg synes, det virker meget hyggeligt at diskutere tog på den her rolige, stille og rolige manier, som vi selvfølgelig kan fremhæve togen. Undskyld, at jeg lige talte forkert der. Så, anyway. Yes. Vi skulle have frakler. Hey, har du en frakkel?
Har du? Har du? Hvad er der med jer, og er I bange for fakler, eller hvad? Jeg glemmer det bare. Jeg kan jo ikke se en skid her. Ah, det er en smart måde at stege. Hvad fanden er det egentlig? Jeg ved ikke, hvorfor man ligner rotte herfra. Nå, vi må vente med at udforske det her sted, indtil, jeg ved ikke, vi har fået købt frakler, som I faktisk utrolig nok glemmer hver gang. Og når jeg siger vi, så er det mig. Ja, den havde I nok ikke regnet ud. Okay. Lad mig se. Der er en grot derhen. Frakler. Nå ja. Lad os gå herhen. Vent i sekund. Dawnstar. Så vi skal hen til Dawnstar, tror jeg, hvis det hed. Og dræb den sidste. Så har vi et meget fint skjold her, som hvis det er lavet af en speciel... Okay! Fælen er! Jeg skal filme ikke afbryde mine kommentarer her. Dumme lukkende skærm, der ikke gider være langt nok til, at jeg kommenterer. Faktisk sådan en god ting. Yeah. Til Dawnstar. Ej. Hey, Captain. Men det går fremad. Yay! Så har vi et meget fint svær her, som er lige når lavet af guld eller messing. Jeg er ikke helt sikker, det står garanteret et eller andet sted. Men åbenbart så noget, jeg kan fortælle om det der fine svær, som er lige en der rigtig gammel og antik. Ja. What's up? lad mig se. Kan jeg vide, hvem det er, så vi skal dræbe her? Ah, lige meget. Bare gør hurtigt. Okay. Åh, vi måtte ikke det der. Okay. Hey. Vent på det. Fuck off. Jeg lover dig. Back. Jeg har ikke gjort noget for... Nå ja, jeg dræbte lidt et par stykker. Hej, hvordan går det? Hey. Vi kan snakke om det. Hvor er de? Booyah. Næste. Undskyld, jeg skal lige forbi. Må de komme forbi? Gør det ikke? Det kunne have gået bedre. Ja. En af dem har frakler. Det er snyd. Jeg vil have en frakkel. Jeg synes, jeg har fortjent det. En dødshund. Og den ser en så meget sej ud. Hvordan finder man dem henne? Altså, der mangler lidt hår, men den er jo selvfølgelig død, så er det nok begrænset. Men i hvert fald, så vil jeg afslutte for den her gang, så jeg håber, I har nyt videoen, hvis I har... Eller videoerne, jeg tror faktisk, det er to nu. Men hvis I har, så husk at trykke på lederklappen, og hvis I gerne vil følge med film, så husk at trykke på abonnerklappen. Og hvis I synes, jeg kan skrue lyden op eller ned, eller noget som andet, så bare skriv ned i kommentarfeltet. Og ja, det var bare det. Så ses næste gang alle sammen, og farvel.